47 med tillæg. 48. 49, 50, 51, 52, 53. Ved du hvad, jeg tror altså, at de er der alle sammen. Nummer 27-53, den er jeg komplet. Så hvad der mangler, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der mangler 6 ud af 53. Det siger, der må være 47 her. Så, men det var så ikke, det er ikke nogen komplet overgang. Når der mangler 6 blade, er det ikke perfekt, eller ikke perfekt, men komplet. Men det bliver den gang, jeg fortsætter med det her. Ej, der mangler 6. 6 en overgang, det er altså ikke nogen komplet overgang. Heller ikke, hvis der mangler 2 eller 3. Ja, heller ikke, hvis der mangler en, jo, så det er ikke komplet, der mangler et blad, så det er svært at få de sidste. Altså, hvis jeg køber en pæn overgang, så bliver det dem, jeg har endnu pænere, og så får jeg over 50 dubletter. Så du ikke sådan spilder penge, så kommer jeg bare til at betale lidt ekstra for dem. Yes, så det mangler lidt 2004, vil jeg lige lægge på bordet her. Så vil jeg pakke det ned her. Og putte det i en plastikpose. Og op på hylden. Så jeg tror senere, jeg vil splitte en overgang op i tre bunker. Fordi det er for mange til mig, de her. Fordi jeg ødelægger også hjørnerne. Jeg prøver at putte ned posen her. Jeg bukker hjørnerne. Når jeg skal forsøge, fordi stakken er så stor. At jeg har svært ved at få på. Jeg prøver at lægge den sådan her på siden her. Nej, stakken, det kan godt komme ind, men det er så svært for mig, når du lægger hjørner. Så det skal deles mere op. Kan vi selvfølgelig også gøre nu. Jeg skal regne ud 3 gange 17, så det er 51. Så det er Anders Sand 1-17. Så er det hele ud igen her. 1-17, så bliver færdig den punkt her. Ekstra pose, så kan jeg bedre få isen her, og så skal jeg til at regne. 17 på 17, det er 34, det er måske 18 til 34. Jeg må regne mere præcist, om jeg gider, jeg vil trække mig.
18 til 34 omkring der. Så det er 26, 31, 32, 33 og 34. Det var lidt nemmere her. Så kan jeg få dem ned. Måske med ved at tage på torsk klokken er mange. De skal heller ikke ligge sådan her altid. De skal ned i nogle fotolommer. Ikke fotolommer, de skal ned i sådan nogle A4 plastlommer eller sådan noget. Yes, og så er det 35 til 35 til 63. Det er de her. Så skal han lige hente posen her. Så det er ikke sådan en voldsom mængde dubletter jeg får. Men jeg har heller ikke lige gået gang her. Det er kun 3 årgange nu. Men det er så 3 årgange jeg får lavet i dag. 2000, 2001 og 2004. Så nu vil jeg lige lægge det her op på hylden, og så vil jeg rydde op. Så planen er at fortsætte i morgen. Yes, så skal op på hylden. Det er de laveste numre, de skal op først. Så det er, men der mangler stadig 6. Der mangler 6 blade plus. Det var nogen, der mangler at komme ind i år 2000 og sådan noget. Skulle det her 2003 og de høje nummer 2004. Så 2003 her. Nej, 2005. Nu er det for høje. Nu ligger jeg 2006 i den anden side her. Nu er det blevet for høje på. De ligger ikke i helt rigtig orden, hvor kameraet står her. Det her var så dubletter. Rimelig mange dubletter fra 2004. Hele den stak af dubletter. Så vi vil lige putte det ned i en pose også. Sådan at de her bliver for tyk. Og ved du, jeg glemte at tælle det. Jeg havde sådan vidst med, hvor mange jeg havde fra 2004. Det glemte jeg. Skal vi lægge den med i her? Det er så dubletter. Thank you.
Yes. Men jeg har også en dubletsamling, så det, de skal også sammenlignes med min dubletsamling. Og de dubletter, jeg har, de skal, hvis jeg har to af dem, så skal de til min dobbeltdublet. Det er dem, jeg har tre af og mit flere. Det er dem, jeg samler på forståelsen. Så jeg har sådan en dobbelt samling faktisk. Så jeg har min egen samling, og så er jeg begyndt at lave en dublet samling af mine her. Og dem, som jeg har, de bruger til en tre dobbelt dublet. Det er så meget 2002. Det er dem, der ligger her. Lad os lægge dem tilbage på mit soveværelse. Lige for en nat, så vi brugte op, der er sådan en gummidus, fandt og en snorkød. Lad os tage, jeg skal lige vaske hænder. Lad os smide det ud, jeg vil lige hente på glas. Nå, vi har optaget 90 minutter, måske meget godt lige at stoppe videoen nu, for så bliver det 6 dele. Jeg tror, vi skal gøre det. 6 dele, så vil jeg smide de der papkasser ud i morgen. Og det er nogen, der mangler, der skal ned i min samling her. Det er dubletter her. Det er mine mangelister, som der er nye lavet her, så lægger dem ligge her. Der er til den næste. Lad os slukke og stoppe for i dag. Og alle de der snore og sådan noget, skal jeg gider ikke med, lad os bare lukke. Og vi har fortsat i morgen måske. Yes. Rydde op her, lad os fjerne de der. Så er det sådan set. Og så noget at drikke. Skal lige på toilettet og vaske hænder og noget drik. Yes. Lad os stoppe videoen. Hvad har vi? Kone? Nej. Saftermand. Men den splitter vi 15,5 minutter, så er der 6 dele, så vi har faktisk op til 93 minutter, tror jeg. Vi er ved 13 minutter. Jeg vil godt lige nå det her, så skåler på nat. Jeg skåler. Så vil jeg lige vaske hænder. Der var mange gode venner. Det var der også. Det er ikke sådan, at jeg har ikke engang taget 10%. Det er jo over 60 blade, så mange har jeg ikke taget fra endnu. Yes, jeg skal lige på lenser. Jeg vil stoppe videoen. Klokken er faktisk 12. Den er midnat nu, så vil jeg lige uploade det her.